Det her, det er Kjeld. Og det her, det er Marianne. Kjeld han er 40 år, og Marianne hun er 37. De er kærester, og de drømmer om at få et barn sammen. Inden længe bliver hun gravid, og de glæder sig meget til at blive forældre. Da hun er hen til 12. uge, er hun til nakkefoldsscanning. Det er den scanning, som alle gravide kvinder skal til, når de er mellem 9. og 13. uge. Nakkefoldsscanningen er et ultralydsscanning, som gør det muligt for dig og lægen at se det ufødte barn gennem maven. Man kan ved hjælp af scanningen se, om der er kromosomsygdomme, som f.eks. Down-syndrom. Kjeld og Marianne glæder sig nu endnu mere til at blive forældre, efter at have set deres barn. Kjeld og Marianne blev indkaldt til møde, fordi hendes tal lå på 0,25, hvilket betyder, at der er stor risiko for Down-syndrom. Lægen fortæller, at jo ældre man bliver, jo større risiko er der for, at ens barn vil få en kromosomsygdom, altså Down-syndrom. Og nu hvor Marianne er over 30, har hun forøget risikoen. Hvis man forestiller sig, at tavlen bagved er inde i en menneskecellekerne. Menneskekroppen består af millioner af celler. Inde i kernen af hver celle findes der genetisk information, som afgør alle arvelige egenskaber hos et menneske. Normalt indeholder hver celle 23 kromosomer fra mor og 23 kromosomer fra far. I alt 46 arvede kromosomer per celle. Cellen deler sig, så alle cellerne har nøjagtigt de samme genetiske informationer. En person med Down-syndrom har en ekstra kromosom 21. Det vil sige, at et normalt barn har 2 kromosom 21, og et barn med Down-syndrom har 3 kromosom 21. Nej, det er ikke helt sikkert endnu. Derfor vil lægen tilbyde dem en førstevandsprøve, så vil med meget stor sandsynlighed vise, om barnet har Down-syndrom. En førstevandsprøve foregår på den måde, at der bliver ført en tynd nål ind gennem maveskindet og ind i livmoderen. Kjeld og Marianne får resultatet af førstevandsprøven et par uger efter. Deres barn har Down-syndrom. Kjeld og Marianne diskuterer, om de vil være i stand til at klare opgaven om at blive forældre til et barn med Down-syndrom. De bliver enige om, at ingen af dem vil kunne fravælge deres barn.